Det nye Nordhavn bliver en bydel, hvor det bliver nemt for dig at komme rundt som fodgænger, som cyklist og med kollektiv trafik. Og du kan også tage bilen, hvis du har lyst til det. Hvis du forestiller dig, at du går ud af din gadedør, kommer du ud i et gademiljø, som ikke ligner normal gade. Vi vil lave gaderne efter et koncept, som vi kalder shared space. Det er en måde at indrette gaden på, hvor fodgængere, cyklister, biler færdes på samme areal, men det foregår på fodgængernes og cyklisternes præmisser. Da vi planlagde Nordhavnsområdet, fandt vi ud af, at vi ikke kunne lave en ordentlig kollektiv trafikbetjening af Nordhavn med kun én linje ud igennem bydelen. I stedet har vi valgt at lave det, vi kalder loopet. Du kan forestille dig loopet som et sammenhængende strøg igennem bydelen. Ligesom et bredt gaderum, men uden biler. I stedet for er der cykler og metrotog, som kører på en højbane. Vi har valgt at lægge den i en sløjfe, fordi så kan vi komme så tæt ved alle bolige arbejdspladser som muligt. Der vil ingen steder være mere end 5 minutters gang til nærmeste metrostation. I de første år bliver der ikke bygget en metro. Der vil der køre en superbus, som kører i sit eget areal og med tætte stop. Også i loopet finder du supercykelstien. Når du er kommet derhen på din cykel, så kan du køre uforstyrret, uhindret og lige så hurtigt du har lyst til. Bilister og andet trafik, som skal krydse loopet, skal holde tilbage for dig. Og på de inderste strækninger forventer vi, at der kommer så mange cykler, at vi laver cykelstien så bred, at der vil være flere spor, der vil være overhældingsbaner og baner for langsomme cyklister. Der er selvfølgelig veje, så bilisterne kan komme frem. Vi har valgt at lægge vejene i yderkanten af bydelen, i de kommende holme, som kan man sige, de mindre enkeltbydele, løber vejene hele tiden i kanten. De løber aldrig ind igennem holmene, så på de centrale gader vil der ikke være gennemkørende biltrafik. Med vores plan for den nye sammenhængende bydel i Nordhavn vender vi bøtten i forhold til en traditionel trafikplanlægning, hvor bilisterne bestemmer byens opbygning. I Nordhavn der lader vi fodgængerne og cyklisterne bestemme farten i lokalgaderne, og vi lader metroen være den effektive forbindelse til resten af byen.